Christian Columbus er klar ud. Spændende at se, hvad Victor Pester, han, hvordan han har tænkt sig at kæmpe denne her mod Colombo. Jeg synes også, at, at Victor Pester ser cool ud derinde, det må jeg indrømme. Han har helt sikkert trænet med nogle store fyre her på det sidste. Han er også afventende. Han ved godt, at det stående det er Columbus styrke. Oj, så er Pester fat og får taget Columbo ned. Nu bliver det set, om Columbus træning den bærer frugt. Fordi det er her, Pester, han har vundet sine kampe. Kræfter nu i den her fase? De bruger lige mange. De bruger lige mange. Ja, de er begge to friske, og Columbo er en stor fyr, og han knokler på og prøver forskellige escape-forsøg, altså og forskellige forsøg på at slippe væk. Men Pester, han ligger tungt på Columbo, og der kommer albueslagene ind. Nu får Pester oven i købet isoleret Columbus anden arm. Hans højre arm er låst ind mellem viser Pesters ben. Og det vil sige, at Columbus hoved er helt blottet for slag og for albuestød. Og det er altså albuen, han stempler ned i hovedet på ham. Det er jo det, og albuen er træls, fordi den jo også nemt laver cuts. Og jeg tror, der er noget på vej i Columbus pande, desværre. Runden ud. Så længe han arbejder, så bør dommeren lade kampen fortsætte. Og det ved Pester, at det gør han. Nu får Columbo vendt sig lidt om på siden. Han er lige ved at slippe væk. Han er stærk, Columbo. Han får så vendt lidt om på siden og får bremset Pester. Men man kan også se, at det har gjort ondt på Columbo. Han er begyndt at få nogle små cuts i ansigtet, hen over næsen og panden, tror jeg, det er. Der han passerer. Oj, Columbo, han kommer om på siden, og han er lige ved at komme op. Rigtig godt forsvar af Columbo her. Men Victor Pester er hurtigt tilbage og sætter et angreb ind og bevarer klinsen. Han ved godt, at han ikke skal skabe afstand til Columbo nu. Men Columbo, han gør det eneste rigtige. Han bliver ved med at lægge pres på. Han bliver ved med at tvinge Victor Pester til at tage nogle beslutninger, som ikke nødvendigvis er det rigtige. Oj, god nedtagning. Victor Pester får Columbo ned igen og er øverst. Arbejder med slag, hammerfist. Der er et submission-forsøg på vej, hvis ikke han passer på. Der er 10 sekunder tilbage. Gode slag. Nu skal han ride stormen af, Columbo. Det var en hård omgang for Columbo. Han virker overskudsagtig, Columbo. Ja. Han er ikke, der er ikke noget hyleri. Han kalder selv crewet over og beder om hjælp hurtigt til at få tørret blodet af og få kigget på sårene. Og hvis det har tæret på Columbo, ja, så har det altså også heller ikke været nogen walkover for Pester. Det har det altså ikke. Det har det ikke. Og Victor Pester, han ved jo, at så længe der er over en meter imellem dem, så er det Columbo, der har fordelen. Og det vil det også være, når han skal igennem den sidste meter. Oj, der bliver han ramt hårdt og bliver rystet. Og Columbo er lige ved at få et knæ ind, men Pester, han skynder sig at clinche og lige ride stormen af. Oj, der er Columbo ved at, i en tie-clinch, han lige ved at få et knæ ind, men Pester, han kommer ned og får fat om benene på Columbo og får taget ham ned. Nu må vi se, om han kan holde Columbo nede. Det er alfa omega, at Columbo, han kommer op nu. Det vil være demoraliserende for Pester, og det vil være et rigtig, rigtig stærkt signal om, at Columbo ikke er færdig. Men Pester, han får hårde slag ind nu. Jeg kan ikke se, hvor mange af dem, der sidder. Han tager ryggen, han er ved at få en rear naked choke ind igen, som er åbenbart er aftens specialitet. Den sidder tæt, men han får reddet din arm væk, Columbo. Men Pester arbejder hårdt på den. Columbo skal give alt, hvad han har i sig nu, hvis han skal ride stormen af. Der kom tappet, ja. Victor Pester vinder. Ja. Men man må... vi så lige et kort glimt, hvor hårdt han slår Columbo. Ja,